John. John. Hvad er der? Kan vi ikke godt lave montage med det her? Jeg vil dø af grin, tror jeg. Jeg vil gerne... Kan jeg få 1 minut stillhed med min dame? Uden jeg skal falde ned i et eller andet hævne sted. Ja. Vil du tage mig til din pixelsmand, og så lover jeg dig, jeg ikke boller udenom. Eller skruer udenom. Hvad? John? Lad nu være med at ruinere hans date, guys. Lad nu være med at ruinere hans tid. Nu! He's getting late. Jojo, bare fordi han kan få 2 sekunder stillhed med min dame, dreng. Det er virkelig vigtigt for mig. Okay. John, ikke nogen lyn, ikke nogen æd. Kom bare intet, okay? Vil du tage mig som din... Jeg skal lige stå på knæ. Vil du tage mig til din pixelsmand? Og så lover jeg dig, jeg ikke boller udenom. Eller jeg prøver i hvert fald at være. Gider du svare? John. Make it happen. Make it happen, bro. Hjælp. Få sådan en smiley. Hvorfor? Ikke dernede. John, ikke dø. Hvorfor hader du mig, John? John, nej. John. Ja? John Hitler. John, der er min dame. Hej, dame. Vi skal score, dreng. Kom, vi skal score. Den der chat, den er virkelig bare... What the fuck? Damejagt. Nå, der er min dame. Dame. Hej, dame. Hej, dame. Hvad synes du om mig, dame? Kan du ikke svare mig? Dame. Dame. Hun er sikkert AFK eller et eller andet. Hvad synes du om mig, dame? Jamen, det er mig, smart. Sorry, I ruined the moment. Ja, jeg synes ikke, det går så godt for dig. Hun flygter! Fang ind! Det går ikke så godt, når sporet er 12 år i. Hun er ikke 12 år, hun er 14, hun er 14 til navn. Kan du se? Hej, dame. Hvis det får dig til at tro på det. Hej, dame. Hej, dame. Sikkert hun er 12, det var det han skrev. Ja, hun er ikke 12, din indoksineret. Det var dig, der ikke John, hvorfor lyg? John! Det var dig, der ikke kunne stave til Goods. I går i seng sammen. Hvor er min dame? Hej, dame. Det er også. Jeg vil sige, de der pixels der, ikke? Du gør det godt med dem. Altså, det er 100. Den der pixels, fuck, den er flad, den røv der. Føj, det er væk. Har du tænkt dig bare at skrive fra hende? Har du tænkt dig at skrive fra hende nu? Det kan jeg sgu ikke. Før du kan ikke lide pigerne, lille røv. Fuck, den her sniper rammer bad as fuck. Du skal finde noget nyt. Kom. Okay, nu begynder den sgu. Nyt. Jamen, tak da. Ej, jeg savner noget. Hey, babe! Hun er 12, hold lige. Undskyld. Nej, hun er ikke 12. Jeg er ikke Undskyld. Babe, undskyld. 12. Jeg synes ikke, du har en flad røv alligevel. Undskyld, jeg savner dig allerede. Vil du ikke gifte dig med mig inde i det her spil? Please? Ellers så ligner jeg sådan en vagabond. Vil du ikke gifte dig med mig, babe? Gifte dig med mig, hedder det. Mate! Bare! Godt. Oh god, den her video, der begynder allerede at blive sjov. Okay, lad os lige gå ud og lave edderkopperun. Du har forsøgt. Nå, men der er et minut tilbage i den her video, så... Hold kæft. Spejlet kigger på dig. Jeg føler mig lidt som en jøde i en bur. Du ved godt, at det stadigvæk optager, ikke? Løb igen. Den her. Jeg sidder faktisk stadigvæk og optager. Jeg sidder bare og optager hver eneste moment af dig. Hvorfor? Bare sørg for at løbe. Yes! Finally fandt jeg det til, når jeg finder Planterable. Løb. Yeah! Hvor er min dame?
Det handler om at blive heroppe længst tid. Jeg tror, jeg vil lave et J eller sådan noget. Jeg laver slalom. Whee! Whee! Wow. Så kommer jeg ødelægger. Fuck! I ved godt, jeg har vundet, ikke? Flyver det? Nej. Jeg får sådan en cheater, John. Men jeg har hele det her sted op og ødelægge. Det er da lige meget, det betyder ikke, du vinder. Whee! Det er godt. I er allerede nede på 3. dag. Jeg hoppede bare helt ned. Den 2. Jeg kan tilbage til spawn. Kan du ikke? Han savner sin dame, som flygter. Dame! Kom tilbage, Dame! Dame! Mener du ikke babe? Jeg har faktisk filmet noget af det her nu, så det skal, jeg laver den der Kitty.